Torsdag aften, og vi skulle i byen. Vi varmede op hos mig, og der stod Breezes på menuen. Vi kørte Radio Voice og prøvede kluns. Og jeg havde købt en sexeskjorte ned i Jack & Jones. Jeg tog den på, men pludselig slog det mig, at den var for stram, og derfor sagde jeg: gutter, der er noget, som jeg tumler med. Bare svar mig ærligt, giv mig klar besked. Har jeg bildæk? Helt ærligt, har jeg ikke bildæk? Nej, det er da helt normalt at have lidt overflødig spæk. Men er jeg ikke en prop? Prøv at se min krop. Nej, du er da bare lidt kraftigt bygget. Tag nu og hold op. Nu tager vi i byen. Senere i diskotekets bar mødte jeg en dulle, som jeg troede var klar. Da jeg spurgte, om hun ville med mig hjem, begyndte hun at grine og sagde: hey, hvad tror du selv, dit store, fede flæskesvin? Jeg hev gutterne med ud på et WC og sagde: svar mig ærligt, jeg kan tåle det. Har jeg bildæk? Er min navle væk? Nej, den sidste er let, og damerne, de synes du er fræk. Men prøv at se min dobbelthage, den blafrer som et flag. Du er da bare lidt buttet, tag nu lige og slap lidt af. Du er hysterisk nu. Lad os nu gå tilbage til baren, det er trods alt lille fredag. Men Lalle, har jeg ikke bildæk? Hold nu kæft med alle de spørgsmål. Vi har sagt, du ikke har bildæk. Jamen Lasse, han står faktisk og kigger på mig, som om jeg er buttet. Du bliver ikke tilfreds, før vi siger, du har bildæk. Hvad sagde du? Han sagde, at du bliver ikke tilfreds, før vi siger, du har bildæk. Du har bildæk, et kæmpe stort bildæk. Din hage ligner mest af alt et mega hagesmæk. Vi er trætte af dit pis, tag og styr det tude fjes. Se det dog i øjnene, du er et kæmpe læs. Så det var ren høflighed, da I sagde, jeg ikke var fed. Ja, det var, nu skrider vi, og du skal ikke med. En smule overvægt, det ligger faktisk til min slægt. En smule overvægt, det ligger faktisk til min slægt.